Så står vi herude foran vores hus, og jeg skal ud og lære Malle at cykle, ikke Malle? Du kan godt cykle. Men jeg vil gerne lære dig at blive endnu bedre trafikken på din cykel. Her er Malle er så god til at cykle. Ej, jeg synes bare, der er smukt her med bladene, Malle. Nu skal vi videre. Okay, Malle, hun har lært, det kan jeg se. Hun er simpelthen så god til at cykle. Selvom det er nogle måneder siden, vi øvede sidste gang. Det går simpelthen så fint med Malle. Jeg er så stolt af hende. Jeg tror, Sofie, hun skal øve i morgen også. Skal vi nok få lært det? Malle, vent lige lidt. Ja, det kræver, at jeg er ude at løbe. Og jeg har også godt af frisk luft og motion. Du er så hurtig, Malle. Jeg kan næsten ikke følge med. Nej, det kan jeg altså ikke, Malle. Du er simpelthen så hurtig. Du har virkelig lært nu at få sat cyklen i gang. Jeg er bare træd til i starten. Skal du bare lige huske at bremse hernede i vejen. Super, Malle. Men Malle er også 8 år, så selvfølgelig bør hun kunne cykle. Vi har bare ikke haft øvet så meget, så jeg vil gerne lige øve lidt med hende. Sådan der, Malle. Malle, hun er simpelthen så god, så jeg kan faktisk ikke engang følge med. Jeg bliver helt forpustet at løbe. Jeg skal ikke engang hjælpe Malle. Hun klarer det helt selv, så det er jeg rigtig glad for. Så skal vi bare øve lidt mere med Sofia. Jeg tror på et tidspunkt med Malle, så jeg gerne selv kunne cykle til skole og cykle over til sine veninder. Og det kræver, at hun har lært at færdes i trafikken på en cykel. Så derfor øver vi meget lige nu. Ja. Ikke skat? Ja. Hvordan er det? Er du stolt af dig selv? Vidste du godt, du ville være så god? Nej. Nej? Er det ikke nemt, når man først har lært at cykle, ikke også? Så glemmer man det faktisk aldrig. Når man bare lader det med støttehjul, så lader man det bare faktisk meget hurtigt uden støttehjul. Ja, så det kan man bare cykle helt. Nå, Malle, skal vi gå og cykle over til børnehaven, så kan du prøve at lege lidt på legepladsen? Ja. Jeg havde spurgt Sofia, om hun ville med. Men Sofia er hjemme hos Thomas og hygge. Og se en film, ja. Og det kan være, at far skulle løbe senere, Malle, ved du hvad? Tror jeg så godt, du kan tage med far. Og han løber meget hurtigere end mig. Så kan du rigtig få cyklet. Så overhaler du far. Så tror jeg, far han tænker, hold da op, Malle, hun er blevet god til at cykle. Ja. Tror du ikke? Ja. Det tror jeg, skal. Ja, men nu kan du faktisk cykle med far ud og løbe. Så jo mere du cykler, jo mere bliver du bedre til at styre din cykel og balancen. Og jo hurtigere kan du komme ud og cykle i trafikken, Malle. Nu er nok også svært at cykle her i gruset, men bare give den gas. Du skal lidt mere fart på cyklen, når man cykler på en grussti. Jeg kan både klart for så kan vi også cykle til Netto sammen med handle. Så kan vi have en cykelkur på begge to. Men nu skubber jeg dig lige i gang, Malle. Så cykler du altså til nu. Ej, Malle, ikke ind i brændenden. Puha! Det er svært at klare det. Ja, det er også lidt svært nogle gange. Så prøv at cykle på stenen. Nu giver jeg den gas. Nogle gange skal man lige hjælpes i gang. Og der er simpelthen så hyggeligt her i Osted på engen. Der er vi tit nede. Bare kør over til børnehaven. Nu skal vi lige over til børnehaven her. Jeg er med i Sofias gamle børnehave i Osted. Hvor det gik, da de var små. Og nu er de jo lige pludselig ikke små længere. Det er lidt mærkeligt at forstå, at de bliver så store. Nu går de i skole begge to. Jeg har mange videoer, hvor de leger eller gynger derovre. Nu skal vi lige ned i børnehaven. Der er noget kloaksystem der. Det lugter altså prut, når man går forbi. Det er ikke så lækkert. Jeg tror, vi skal også være put og lugter prut her. Så er vi her i Amalie og Sofias gamle børnehave, sikke med røde roser, her i oktober måned. Hvor er de smukke. Og Malle, hun er ved at køre rundt om huset. Og sikke med blade. Håber lige, jeg kan se Malle. Hej Malle! Jamen, jo mere du øver dig, det er fint, skat. Kør du bare rundt på alle stisystemerne. Det er fint, skat. Du kan se dig inde i spejlet.
Ja, man skal lige passe på, hvis der er mange blade, eller... Malle, prøv at se det andet. Så kan vi se os selv. Hej, hej. Men det, jeg skal bare slutte på derovre. Okay. Sikke med blade her. Rigtig efterår. Og bladerne der, det er altså en rigtig hyggelig efterårsvideo, var Malle? Der er så mange blade. Kan du huske, at du gik her i børnehave? Ja. Hvem var du lege med, da du gik i børnehave? Der er Kaj i skræk af glæde, når I så hinanden. Og så kastede I jer om halsen på hinanden. Ja. Det var så sødt, Malle. Det var på øvrigt, når hun holdt fri. Jeg havde kun Kaja på den. Ja, så når Kaja holdt fri, så savnede du hende. Så kunne jeg ikke lege med noget, så sad jeg bare lige. Åh, var der ikke andre, du kunne lege med, når Kaja holdt fri? Så spurgte jeg Sofie, om jeg var med dem, der leger med Josefine. Så leger med Josefine, så ja. Så leger du lidt med Josefine og Sofie i børnehaven? Ja, jeg nogle gange tvunget, jeg kan jeg til at være Sofie med, fordi jeg nogle gange med Josefine. Tal lidt højt, skat. Jeg var nødt til at tvinge Kaja, fordi at Sofie, hun havde ikke nogen at lege med, og hun havde ikke rigtig så mange venner heller. Ej, så jeg var nødt til at sige, Kaja, kom nu, og så fik jeg være med. Nå, så I kunne lege tre sammen? Ja. Ja. Men det er jo nogle år siden, I gik i børnehave. Så nu synes jeg, du skal cykle lidt videre. Ja. Det er de største. Sofie. Ja. Og det... Jeg kan ikke huske, hvad stuen hedder mere. Men det er krudthuset derovre. Ja, det er også ikke Sofie, det hus, og du gik ind i det hus. Og det er knasten. Ja, det er de allerstørste børn, der også går derhen. Er det? Nå. Det er dem, der er de mellemste børn. De mellemste? Okay. Nå, Mal, du cykler bare. Så du kan få øvet din motorik, hedder det. Hvis der ligger mange blade, Malle, eller krus, så kan man godt glide på cyklen, men det tror jeg ikke, det gør her. Du skal også lære at dreje cyklen, bare stille og roligt. Så du ikke behøver, ja, du behøver ikke at bremse hver gang for at dreje. Du sænker bare farten og tager lidt fart på, hvis du skal op ad bakken der. Så skal du have lidt fart på cyklen. Sådan, Malle, fart på. Der sker ingenting. Fart på. Så kom du op. Nå, hvad er det sødt. Jeg tror, det er noget, det jeg laver her i børnehaven med grankogler og kastanjer. Det er meget fint. Super, Malle. Jeg kommer ned ad trappen. Du kan også køre det og så lege lidt på legepladsen, så stille cyklen lidt. Jeg vil gerne prøve at øve mig. Så kører du bare videre, Malle. For jeg er ikke for god. Du kan køre ned forbi træet eller ned forbi bænkebordet. Hold da op, hvor det vrimler med blade. Det kan være, at mor skal tage nogle billeder til sin blog. Jeg skriver blogindlæg, hvor jeg lægger rigtig mange smukke billeder ind i. Jeg håber rigtig meget, at I vil følge mig på min blog. Og I kan gå eventuelt gå ind på min Instagram, Sandeville Family Official. Så bliver jeg rigtig glad at følge mig der. Og så er der et link foran, og hvis du trykker på det, så går ind på min blog. Hvad siger du, Malle? Vi leger kongens efterfølger, så skal du cykle efter mig. Er du parat? Jeg tror, jeg går den her vej. Så laver jeg nogle svære sving til dig, Malle. Bare drej stille og roligt. Malle, gør op så, du skal lære det. Du skal nok lidt mere fart på, så tager vi den bare rundt om sandkassen. Må vi se, hvor mange omgange du kan tage rundt om sandkassen. Så jeg må lige her på bænkebordet og slappe af imens. Kom så, kom så, Malle. Du skal lære at kunne køre rundt uden at stoppe cyklen. Skal du lære at kunne køre rundt om sandkassen? Det er fint, Malle. Du skal bare øve dig. Flot, Malle.
Du er altså god, skal jeg? Så kører du bare selv lidt rundt, hvor du har lyst til, ikke? Mal, du må lige fortælle, hvad du klarede til de søde abonnenter. Ja, der er du. Tal højt og tydeligt. Kig på mig, mand. Skal de køre det? Nej, du klarer en helt runde uden at stoppe. Okay, Malle, vi kigger. Så prøv at tage en runde med jer. Vi krydser fingre. Skal vi se, om Malle klarer en helt runde uden at stoppe. Det kræver også, at man har lidt fart på. Men alligevel ikke for meget. Se, nu klarer hun det sving. Super. Det handler også lidt om balance og motorik. Det var tæt, hvor hun kom ind i hegnet. Oh my god. Hun klarede den. Malle, du klarede den. Det var så tæt på, men du klarede den. Yeah, Malle, du klarede den. High five. Det er svært. Ja, det er svært. Man skal bare blive videre, Jose, skat. Jeg prøver igen. Ja, men jeg er stolt af dig. Ja. Synes du, er en sej pige, skat? Ja, det var også svært. Oh, jeg synes også, det var svært. Men jeg cyklede hver dag, fra jeg var 6 år. Og så vil du også lære man det hurtigt, Malle. Det er jo fordi, du kun cykler hver tredje måned. Vi skal altså til at bruge cyklerne noget mere. Måske skal mig og Thomas også købe en cykel. Og cykle lidt med vores børn. Det vil være en god måde at gøre det på. Tænker jeg. Kan man da cykle til Netto? Du klarer det? Og så bliver ved med alle. En runde til uden at stoppe. Du er lige ved. Vi ser lige, du tager en runde mere. Uden at stoppe. Du skal ikke til bænken med, Malle. Det var flot, Malle. Bare fortsat. Ja, bænken er irriterende. Den står et dumt sted. Man skal lige lære det, jo. Godt, Malle pige. Sådan, skat. Skal vi så køre hjem til far og Sofia nu? Ja. Giv mig lige en high five. Det er altså godt gået, Malle. High five. Nogle sådan. Gange, så rører jeg lige den der uden at stand. Så gør sådan her. Så får jeg lidt mere fart på. Ja. Jeg synes, du er sej, skat. Ja, den her. Ja, det er en sej ringklok. Der. Ej, der er det en, Malle. Faren, der var fortog. Der var det en. Ej, jeg tror ikke, jeg nåede at få det. Så du Anna? Ja. Det var simpelthen så sødt, det løb i det Anna. Nå, Malle, vi skal videre hjem til far. Jeg ved, det er hårdt at cykle, det er altså også hårdt for mor at løbe. Er du klar? Ja. Op på pedalerne og afsted. Ja. Det er cykelstien i mørke, og herinde, hvor jeg går, der er det fodgængerfelt. Eller, fortog hedder det. Super, Malle. Du er sej. Hej. Du er sej, Malle.